sacrificing? Hej Kønning, og velkommen til Værtøj. Jo tak. Du går og blev lidt tyk, synes vi. Det er sådan, at man bliver skadet en gang imellem, så får man lidt godt at spise, og bliver måske ikke helt så meget is, men velkommen i form igen. Du nævner jo selv din skade. Er du din skade fuldstændig kvit nu efter operationen, og hvordan ellers alt har været med dig? Det synes jeg, ja. Hvis vi så skal være lidt seriøse og se på kampen i dag, vi spiller jo sådan lidt meget rød kamp, og vi tager 4-3. Vi kommer lidt bedre med her i sidste periode igen end de to første. Hvordan ser du kampen nu i dag? Jeg synes, det er en rigtig tæt kamp. Jeg synes bestemt ikke, de er bedre end os. Det kunne lige godt være os, der har løbet med den. De får nogle, synes jeg, heldige mål, hvor vi måske ikke står rigtigt, men altså, udfaldet af situationerne bliver heldige og går til deres fordel i dag og ikke til vores, og sådan er det jo en gang imellem. Hvis jeg ser lidt på dig, du laver 2 point. Du er ved at være godt af gangen igen, må man sige. Er det et snit, du vil holde i år? Jeg vil lade være at forsøge. Hvis vi ser lidt frem mod de kommende kampe, hvis vi prøver at lægge noget af alt det her bag os, vi har været igennem i år, begynder det at gå den rigtige vej? Ja, det synes jeg bestemt. Vi får styr på defensiven. Folk begynder også stille og roligt at komme tilbage. Det hjælper også lidt på det. Vi har haft et par ude, og så begynder vi at lave mål. Det er jo en stor del af at vinde kampe i hvert fald. Du vinder jo ikke nogen kampe, hvis du ikke laver nogen mål, så det skal nok komme. Det er jo ingen hemmelighed, at vi ikke har fået den bedste sæsonstart i år. Er det noget, der blev snakket meget om omklædningsrummet, og er det en lidt trygge stemning derinde i år i forhold til, hvor det plejer at være? Ja, altså selvfølgelig efter en tabt kamp, så er der jo en trygge stemning, men altså, det er væk dagen efter, og så ser vi lidt video, og så er vi klar til træning og ser frem mod den næste kamp. Så der bliver arbejdet på tingene på samme måde, som der altid er gjort. Forbereder os på samme måde, og vi er sikre på, at det nok skal lykkes, at vi kommer ordentligt i gang. Hvis vi kigger lidt på skaden, kan du give en kort update af, hvad du ved omkring de spillere, der er inde i omklædningsrummet, og hvad du må sige? Edmund ved jeg ikke rigtig noget med. Rasmus og Gotto, det tror jeg går OK fremad, som det skal. Og, jamen altså, jeg håber da på en gang efter landsholdspausen, at de vil være klar. Vi siger tak. Det var så let.